89. Neofias. Imperativ 1. Imperativ 1. Ti si tako lijen. Ne budi tako lijen. Du er så doven. Vær dog ikke så doven. Spavaš tako dugo. Ne spavaj tako dugo. Du sover så længe. Sov dog ikke så længe. Dolaziš tako kasno. Ne dolazi tako kasno. Du kommer så for sent. Kom dog ikke så sent. Smiješ se tako glasno. Ne smij se tako glasno. Du griner så højt. Grin dog ikke så højt. Govoriš tako tiho. Ne govori tako tiho. Du taler så lavt. Tal dog ikke så lavt. Piješ previše. Ne pij tako puno. Du drikker for meget. Drik dog ikke så meget. Pušiš previše. Ne puši tako puno. Du ryger for meget. Ryg dog ikke så meget. Radiš previše. Ne radi tako puno. Du arbejder for meget. Arbejd dog ikke så meget. Voziš tako brzo. Ne vozi tako brzo. Du kører så hurtigt. Kør dog ikke så hurtigt. Ustanite, gospodine Miller. Stå op, herr Müller. Sjednite, gospodine Miller. Sæt dig, herr Müller. Ostanite sjediti, gospodine Miller. Bliv siddende, herr Müller. Imajte strpljenja. Vær tålmodig. Nemojte žuriti. Tag dig tid. Pričekajte jedan trenutak. Vent et øjeblik. Budite oprezni. Vær forsigtig. Budite točni. Vær punktlig. Ne budite glupi. Vær ikke dum.